Mit navn er Jeanette Ottesen, og jeg er ambassadør for Retouch. Det at blive mor, det sætter sine spor, når man har nogle søvnløse nætter, og jeg har brug for en lille smule hjælp, og den hjælp, den får jeg inde hos Retouch. Altså, jeg elsker atmosfæren op hos Retouch, og det er et ekstremt behageligt sted at komme. Faktisk så får man sådan lidt sådan en family feel, når man kommer op hos Retouch, og det er mortid, det er mig-tid, og det er et break fra en travl hverdag. Jeg vil anbefale Retouch til andre, fordi det er et ekstremt behageligt sted at komme. Og hos Retouch, der får du en ærlig mening, og de vil aldrig nogensinde gøre noget ved dig, som de ikke kan stå indenfor. Jeg vælger at få kosmetiske behandlinger, fordi det gør mig glad. Det gør mig glad, når jeg kigger mig selv i spejlet, og jeg har en frisk og sund og ung hud. Og det er selvforkælelse. Det, jeg synes, der mangler, når det kommer til kosmetiske behandlinger, er, at det her med, det er et tabu, at det tager et skib ud af verden og forsvinder. Fordi det eneste, det handler om, det er, at du er glad, når du kigger dig selv i spejlet. Og så er det sådan set ligegyldigt, hvad andre folk går og siger og tænker.